Nej, vi skal sidde ude i siden. Den der bar, lille gutter! Fuck nu, Jake. Vis dig, Lolle, vis dig! Vil du ved med at spille bolden og rundt, drenge? Godt taget, Carl Jørgen! Vi er Jake! Oliver, det er godt spillet, så er der kommet med. CJ! Sådan der! Ja, det er ordentligt. Ja! Godt spillet, CJ! For pokker, Jamie! Nu skal vi køre Hey, central! Hvad er det? Åh, hvor er det smukt, mand! Hvor er det! Klimmer det, mand! Det er godt arbejde, se! Det er du for langt fremme, det her! Vil du have den her til kameraet? Den blæser ikke om kuglen. Nej, det lover jeg dig. Og den her, Mathias! Du letter ikke med det på. Hæ? Det er det, jeg ikke. Tænk en flyve. Igen to!